Hvad har du lyst til? Det ved jeg ikke. Det er lidt svært, når det hele står på spansk. Det er typisk dig, der. Så er vi endelig i udlandet, og så vil du ikke smage noget af det. Hvad skal du have? Jeg tænker måske lidt, jeg skal have den her. Cojones del Toro? Ja, Cojones del Torres. Ej, det er jo sådan, så når jeg er ude at rejse, så rejser jeg. Så tager jeg chancer. Jeg gider ikke sidde fedtspil. Så det er bare på med sigehatten. Gracias. Ser godt ud. Og kæft en smag. Det smager virkelig godt. Jeg har aldrig smagt noget vin. Jeg tror også noget med konsistensen. Det er som om det piver, når jeg tykker i det. Prøv her. Det er derfor, jeg er til piger, Poulsen. Hvad er det med min mad, gør? Cojones, det betyder kugler. Nå, Toro, det er tyr. en kugletyr. Det har jeg faktisk aldrig smagt på. Jeg har smagt jersiko og perlehøn. Ikke lige kugletyr. Det er tyrekugler, Poulsen. Det smagte lidt ligesom boller af kaj. Måske bare ikke så meget kaj. Rigtig meget boller.